jeg bruger 24 timer i døgnet på at tænke på mode, god stil. Altså, jeg går op i det, jeg er pige, så selvfølgelig går jeg op i det. Jeg kan godt lide, når det er klassisk, og det er enkelt. Der er måske nogen, der synes, det er lidt kedeligt, men det er det, jeg synes er god stil. Det må være en mørkeblå Burberry-jakke. Det må være indbegrebet af noget klassisk stil for mig. Jeg havde enormt travlt, så jeg endte med at tage et par gemasjer på, som jeg render rundt med derhjemme, når jeg skal føle mig godt tilpas. Og altså, jeg er jo så kedelig i dag. Det er virkelig ikke den perfekte dag at fange mig på. Men jeg skyndte mig også lige at tage nogle Vibe Harsløb smykker på, fordi jeg havde sådan lidt, det gør sgu altid lidt en forskel. Jeg synes, den stil, jeg har, det afhænger også lidt af, om jeg står på scenen, eller om det bare er hverdag. For til hverdag, der er jeg altså lidt nedtonet og neddæmpet i min stil. Men når jeg står på scenen, så kan jeg sgu godt lide, det skinner, der er noget lak, og der er noget læder, og der er noget, der glimter. Og der vil sige, at det synes jeg er meget de forskellige designer, der inspirerer mig. Jeg er ret vild med Jens Laugesen blandt andet, til når jeg er ude og optræde. Og hvis det er sådan lidt mere dagligdag, så er jeg ret vild med sådan en som Trine Wackerhaus, og så Woodwood synes jeg er enormt fedt, det de laver. Jeg har altid højsko på scenen, ja. Jeg synes, at stå på scenen, det er sådan lidt mit frirum. Der får jeg lov til at gøre og klemme mig ud præcis, som jeg har lyst til. Og jeg behøver kun at være den person i 1 til 2 timer, og så skal jeg også bare have et eller andet behageligt på. Så der giver jeg den hele armen.